Du lytter til Klangkammeret. Hvis du får at vide, hvorfor et musikstykke lyder, som det lyder, så lytter du til det på en anden måde. Også selvom det er musik, som måske ikke umiddelbart siger dig så meget. Bliv klogere på det hele i denne fjerde episode af Klangkammeret, Randers Biblioteks podcast med et afslappet og nysgerrigt forhold til klassisk musik. I Klangkammeret bliver indholdet serveret på en uhøjtidelig facon, uden at det går ud over seriøsiteten. Madison Hansens popularitet var kæmpestor oven på den eksponering, han fik ved kongebegravelsen. Og når han spillede orgelkoncert i Roskilde Domkirke, så måtte der sættes ekstra tog ind. Podcasten er udsprunget af en eksisterende biblioteksplatform, nemlig lytteklubben Klub Klassisk. Nogle gange så tager den sit udgangspunkt der, og andre gange så går den på opdagelse på egen hånd. Har du hørt om komponisten J.F. Frølich? Jeg kan lige fortælle om ham, mens vi tager elevatoren ned i kælderen, hvor Randers Biblioteks magasin ligger. Johannes Frederik Frølich levede fra 1806 til 1860. Min formidlingsstil er testet på et både gråhåret og trofast lytteklubspublikum gennem mere end 5 år. Og samtidig så ved jeg, at podcasten faktisk også bliver brugt i gymnasieundervisningen rundt omkring, så den rammer bredt. Inden for filmmusik, så har man i mange år brugt den her effekt. Så hvis man hører tonerne i Wilde som lidt for uroligende, så kan det sagtens have at gøre med at føle sig hensat til filmscener, der rummer noget suspense. Jeg fornemmer, at der i det hele taget kan være sådan lidt et dannelsessavn omkring det med klassisk musik. Det tager Klangkammeret fat i. Vi høres ved i næste episode af Klangkammeret.